Ja, så er det nu. Kommer den rare julemand og ønsker rigtig glædelig jul. Jeg troede ikke, der var flere små artige børn. Nu ser jeg, at Winnie er her. Og jeg har ikke flere gaver. Nå, heldigvis så kan julemanden også trylle. Sim, sak, bim. Bam, bum. Hvad er den? Det er Winnie fra os alle sammen. Og her, der er den der. Du ved nok. Glædelig jul. I lige måde. Er det til mig? Jeg tror, jeg er spændt. Dyrlægeskilte. Det er til din rejse. Tak skal du have. Det er lige, hvad jeg har manglet. Jeg har også en lille ting til dig. Nå, Anne. Hun går med helbredet. Godt. Det er aldrig gået bedre. Hvor er den sød. Nej. Skal den rare julemand hjælpe dig op på hesten? Men du må godt tage skægget af. Vinnie. Vinnie. Se, jeg kan ride, far. Mine pap. Jeg er så glad, far.